Hej. Hej alle sammen. I dag der har vi mine venner med, Dr. Ann og min ven Roman. Vi vil høre det. Det lagger måske lige hurtigt i start, men det er fordi, at det bliver bedre. Så det lægger på grund af, at det bliver bedre. Vi skal faktisk lave den her video, der supply drop lige om lidt. Vi filmer bare sådan 4 timer, ja. 4 timer. Ja, 4 timer. Nem video. Det skulle da være en stream, er det dumt? Ej, det skal sgu godt tage 4 timer. Det er sgu dumt. Eller det er ikke dumt, men... jeg går lige hen til... Det lægger også på grund af regnen. Det fucking... Så kan man ikke slå regn fra? Jamen, det ved jeg ikke. Det tror jeg faktisk godt, man kan. Det skal jeg lige se, om jeg kan. Jeg kan have... Det skulle man meget gerne kunne. Ja. Water. Fuck, så kommer andre og bare slår mig, mand. Nu. Lol, det kan man ikke engang. Man kan ikke engang slå vejen fra. Fucking dårligt. Det greb mig. Du får det igen. Oh my god, jeg vil bare gerne have det der regn væk. Den lorte Minecraft ikke er lavet af mig, ikke? Jo, det kan man godt, det kan man godt. Kan man hvorhenne? Man kan godt slå det fra. Men de der små vanddråber der, de er stadig nede i jorden, men heldigvis så drypper det sådan ikke. Okay, gå ind på video settings. Ja. Nu skal jeg også lige selv gøre det. Det var jeg altså også bare lige før. ham. Ja, nu skal jeg bare lige Hun ham også selv. Okay, så gå ind på ting. Video setting. Og så den der detaljer der. får jeg nok det speedhacker mig til det. Detaljer. Ja. Får jeg speedhacker eller hvad? Nej. Hvor står det? Et eller andet Mit sted. er på engelsk. Ja, okay, så details. Mit det er jo også på engelsk. Jeg sagde det bare på dansk. Fucking død, man. Fucking hacker. Skriver med i spil her. Okay, hvad skal man gå ind på? Escape? Ja, escape. Ja. Men det Og ved så, ikke, jeg... og så video settings. Ja, det er inde på. Og så details. Hvor står det? Shit, mand. Det ved jeg sgu ikke. Et eller andet sted. What, jeg fik lige en fucking enchanted. Ej, det er lige meget. Jeg håber bare, det snart stopper regnen. Nå, Fuck, man. hvad skal vi lave, gutter? Men fuck, okay, han har en minehastebombe. Og han har en minebombe. Hvad fanden er forskellen? En minehastebombe, det er hvor man kan mine hurtigt, og en minebombe, det er sådan, så man kan springe hele minen i luften næsten. Jeg er lige tæt på. Får man det i Black Rock? Ja. Fuck. Jeg fik lige en med notch. Fuck, det var easy kill. Hvis Og det 50 var kroner. så må jeg virkelig undskylde. Det er fordi, jeg er hjemme til mormor. Og hvis min Prøv mormor at kommer komme. ind, så må jeg også undskylde, fordi at det er sådan lidt. Han havde taget sit kit Black Rock. Shit, man. Har du noget minehastebombe eller sådan noget? Mig? Fuck, godt, man. Jeg flækker lige med en fucking axe. Jamen, fik du en minehastebombe, fordi han lige havde taget sit kit Black Rock, som du sagde? Ja, fuck, han hacker. Shit. Havde han en minehastebombe? Ja, og en en bombe. Ui, what the fuck, dude? Vi skal sgu da bruge den. Yes, endelig er regnen væk. Jeg har 2 minebomber og 3
Okay, what the fuck, hvor er jeg blind, mand? Så ligger der gear i min fucking enderchest. Jeg er så fucking halvjern. Mamma, gå ud. Hurtigt, mamma. Sekunder. Drenge, hvad skal vi lave? Vi skal bruge en minehastebombe, fordi han lige har flækket en. Ja, det var fucking nemt. Jeg var bare X, og så havde jeg snart. Okay, minehastebombe, har du det? Ja, jeg har 2 af dem. Nej, Drop mig den. jeg har 3 af dem. Drop mig en. Drop en til os hver. Eller læg den i en kiste, for det er mere sikkert. Læg den i den der kiste lige der. Ah, okay, så. Okay, jeg vil have mine hastebombe. Okay, så kom herop. Nej, fordi at, jamen, jeg kan bruge den her, ikke? Så kan du bruge minehastebomben, men den skal ramme mig. Fordi at så får vi den begge to. Fuck, Josef, han er Ja, jamen, Dr. Ann, han har også en minehastebombe jo. Og den kan vi bruge på os alle sammen. Ja, gør det. Jeg skal bare have en pickaxe, det er det eneste. Har du ikke fået en? Nej, jeg har ikke fået en. Nå, droppede jeg den ikke til dig. Altså, jeg har sådan en FSC 3 pickaxe. Her ligger der nogen. Sander, jeg har en til dig. Og Dr. Ann, her, jeg har lige droppet en. Jeg har altså selv en. Sander, tag den der. Han fik den. Drop mig. Dr. Ann, drop. Drop. Du fik en... Dropper i. Ikke til mig. Jeg fik den. Okay, kom. Hallo, du skal bruge den på vores alle sammen. Hallo, Sander, jeg har sit svært til dig, fordi jeg lige slækkede ham der lige før. Her, Sander. Skal vi gå op i donater? Jo. Jeg speedhacker, Sander. Sander, jeg tager bare lige hurtigt speedhack på. Ikke også? Nej, du kan også sætte sådan noget med. Jeg ved sgu da gøre. Ej, der er en dyrevejt der. Hvor? Jeg skal fandme nok lægge ham. Okay, jeg dør til ham, drenge. Okay, jeg er på dig. Jeg løber. Nej, måske dør jeg ikke. Ja, okay, Hvor er du? Jeg har brugt Jeg løber hen mod hans celle. Jeg løber hen mod hans minebombe. Hvor er han? Der! Jeg kan se dem. Jeg kan fucking se dem, mand. Dude, lad være med at gå på dem. Nej, fordi jeg har strømfort. Jeg har fucking strøms, mand. Så surt idioter, mand. Fuck det, dude. Du skal have et halvt HP på dem. Kan vi ikke bare bruge en minehastebombe, fordi vi gider heller ikke have, at du dør med den, dude. Ja, kom herhen. I minen. Dr. Ann, kom hen til donator. Jeg er oppe i Bare løb hen til donator-minen. Jeg løber hen til donator-tingene, så kan han ikke kramme, så kan han ikke komme og flække mig. Haha. Sut. Okay, Hallo, du skal bruge dem på os alle sammen. Sander, drop det. Nej. Oh my god, hvad sker der for mig? Jeg har ikke nogen pickaxe. Jeg skal lige tilbage. Ja. Dude, jeg har en. Nå. Fuck, hvor heldigt. Er I klar? Ja. Du bruger fast en hest. Er I klar? Ja. 3, 2, 1 nu. Jeg har allerede brugt den. Godt. Så bare Okay, godt. Easy. Det er mig, der skal sælge alt det her. Ja, du får det. Nu har jeg en Og vi titel. skal... Nu har jeg en titel. Hvad fik Miner næsten hele minen. Okay. Og jeg har også en minebombe. Ja, men vores inventory bliver næsten fyldt op. Ja, okay, fuck, man får mange levels af det her. Ui, der er Josef. Hallo. Jeg skal ikke flække nogen nu, fordi jeg har fucking mange levels. Ja, hvor mange har du? Jeg er næsten lige level 20 nu. Jeg er på level 13 alligevel. Jeg er Level 14. 16. Jeg
Jeg kan også gå hen i Jeg er level 18. Jeg kan også sende en hastebombe mere. Jeg er level... Jamen, det skal vi gøre, når vi har solgt. Okay, vi har 30 sekunder tilbage af den, drenge. Jamen, vi har en til. Vi har to til. Nå, vent, har du står to? en deroppe, lol. Dude, har du to? Ja, jeg har 2 til. Dr. Ann, har du 2 tilbage? Ja. Altså, er det 2 haste? Altså, jeg har ikke... Du har en mine-hastebombe, ikke også? Ja, jeg har en minebombe på mig lige nu. Og har du også en mine-haste? Nej, ikke en mine-haste lige nu. Men du har en. Okay, den er udløbet, dreng. Den er væk. Ja. Den er done. Så brug den der bombe nu. Brug bomben. Okay, skal vi gå op i XP-farmen? Nej, fordi der får vi ikke XP. Okay, vi går op i XP-farmen. Nej, jeg vil lige se, hvornår. Nej, fordi der får jeg ikke XP. Kan vi drenge kom? Nej, vi skal ikke gå derhen. 4 minutter. Fordi så resetter den her, og så kan jeg bruge min mine. Jeg har fundet en glitch. Jo, men dreng. Hvad er det? Hallo, Nå, men man bliver bandet for den. Det gjorde jeg nemlig i går, men når man bliver kicket. Man skal jo gøre sådan her, og så have en blok, og så skal man ellers bare flyve. Prøv at se, jeg blev kicket. Nå. For fly glitch. Så ind igen. Jeg ved godt, det her det er en, jeg kender. Det er en, jeg kender. Det er en, Hallo, vi er med? Hallo, kom, drop jeres ting til mig. Okay. Fuck min pickaxe, den er Eller væk. vent. Dr. Ann, gå lige væk. Nej, du skal ikke droppe det, Dr. Ann, for så har jeg ikke plads til sidst. Jeg skal lige have de sidste ting med. Rip det. Så er det meget rart. Okay, jeg dropper lige soul sand og sandet, for det kan jeg ikke sælge. Her. Det er lige der. Jeg kommer lige op. Skynd dig 20 sekunder. Ja, jeg ved det. Drop. Nej, fordi at, vi venter lige til alt bliver restartet, på grund af at jeg kommer til at droppe min... sådan der. Sådan der. Fordi så bruger jeg lige min minebombe, og så får du det. Snart har jeg ikke mere plads i min inventory. Okay. Der er en, der spørger dig om noget. Okay, jeg har mere plads. Jeg mangler 4 stacks. Jeg kender ham godt. Hallo, giv lige 4 stacks. 4 stacks af et eller andet. Hvis jeg har det. Ja, jeg har Jeg dropper. Så drop 4 stacks kun. Eller kun. Hallo, skal vi ikke lave det her guld om? Hvad? Nej, der er lige meget. Skal vi... Gå hen i shoppen. Okay, Dr. Ann, beskyt mig. Okay, jeg lige er der ind til samtalen. Rækker vi overhovedet stadig? Ja, Nej, vi rækker ikke. Bare tilføjer. Okay, ja. Vi skal også bruge... Er han også oppe i de andre? Nej, han er kun der nu. I fortabt. Men jeg skal nok hjælpe ham. Jeg dør. Sander, bare jeg ikke dør. Hvorfor har jeg? Altså, Jeg døde. Ja, det Hallo dude, jeg døde med 5 stacks emerald. Okay, emerald, de sælges heller ikke for meget. Okay, 153k, det er fint nok, altså. Hvor døde I henne? Jeg døde i skoven af en deer guy. Ja, det var... Hvad hed han? Ved jeg faktisk ikke. Han hed Claus 04. Okay, han er fuld enchanter. Ham tør jeg sgu ikke gå på. Hvad så? Hvor mange penge har du, Norman? Jeg har 16,5. Hvor er det intet. Kan I godt høre ham der? Jeg har også ham der, 16,5. It's lazy PDK. Kan I godt høre ham? Ja, det kan vi godt. Jeg kan i hvert fald godt. Det er godt. Fordi jeg har lige addet ham til kortet. Nå, men skal vi snart afslutte videoen? Er den ikke afsluttet? Nej. Nå. Vi optager stadigvæk. Nå, det vidste jeg ikke. Like og subscribe, hvis I vil. Ja, Og husk at like, kommentere. Og så ses vi bare i næste video. hej.